Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det her er første video på ham her, Alfreds kanal. Ja, det her første video her på hans kanal, det er collab med mig, Oliver Andersen. Kom ind og følg mig. Jeg har 38 abonnenter lige nu, det går nok op på et tidspunkt. Ja, jeg hedder Oliver Andersen. Ja, ja. Men så kan I finde den. Der ligger også en video op, men nu skal vi ikke tale for meget om min kanal. Nu skal vi tale om hans. Og det her viser man alle mine kort. Men vil du lige sige hej til kameraet for første gang? Hej. Det er så Alfred der. Han vil aldrig have, at jeg sagde, at jeg startede videoen, fordi han er lidt generet for første gang. Men her, vi starter lige med nogle Dragon Ball kort. Der er nok ikke særlig mange af jer, der kender Dragon Ball. Men man kan se den inde på DR. Den her Dragon Ball Super. I burde tjekke det ud. Man skal ikke bare starte med den dårligste, og så bliver det bedre og bedre. Synes du ikke det? Jo. Så min dårligste er den her. Det her er nummer 2. Det her er Dragon Ball, sådan det her som Gohan som barn. Så det her min 4. Så det her, ham her kender jeg faktisk ikke. Jo, måske det C17. Måske. C17 måske. Nej, C16. Og det her Godness, eller som Gohan og Trunks blandet sammen, ja. Jeg har faktisk også, hvis I nu synes, at I har hørt min stemme før, og har set de her kort før, så er det nok fordi, de har været inde på min kanal før og set den her, for jeg har lavet en video og åbnet den her. Så kommer min 4. bedste, det er Bulma her, som er i Super Saiyan, det ligner det. Så er det Godness igen. Så er det som Gohan, som voksen, som laver en kamp med ham her. Så er det som Goku, som gorilla. Den der. Nej, den har jeg vist. Så er det som Gohan, som ond. Så er det den her. Men når den kommer ned på 5.000 liv, så vender man den om, hvor den har 15.000 liv. Så er det den her. Den her, jeg ved ikke, om man kan fange det på kamera, men den glimter. Det kan man nok ikke fange på kameraet. Men den glimter, og det gør den her altså også. Og det var startet med Dragon Ball kortene. Jeg skal så meget have nogle flere. Men jeg tænker, at vi finder nogle Pokémon kort frem, og så vender vi lige tilbage der. Nu har vi så fundet Pokémon kortene frem. Så vi starter med den dårligste, og så bliver det bare bedre og bedre. Så vi starter med den her. Det er mig. Som, ja, det er bare en dårlig en. Næste. Så tager vi den her. Det er sådan en her. Med den her. Dem har jeg egentlig ikke så mange af. Men det der. Den mere. Den er heller ikke særlig god. Næste. Så det er den her. Jeg tænker, vi skal gå lidt hurtigt igennem den, fordi at ellers vil det ret lang tid. Nå, så ja. Den er egentlig ikke særlig god heller. Næste. Nej, jeg kommer til at lave en fejl. Jeg kommer til at lave en fejl. Må jeg gerne bede om den der? Jeg kommer til at lave en fejl med den her. Vi tager den lige, når det er den her tur. Så jeg kommer ind. Det er lige der. Undskyld fejlen. Næste. Eller det har vi her lige. Så er det den der. Den er egentlig ikke særlig god. Eller næste. Jeg har glemt det kort, tror jeg. Eller hvad? Jo, vi har glemt det kort. Vi vender lige tilbage, når vi har fundet ud af, hvis vi har glemt det kort. Så efter lidt tid fandt vi så ud af, at vi ikke mangler nogen. Så er det egentlig bare den her. Den havde vi vist før. Næste. Oliver, du kan også bare tage den, når du har vist den.
Den er heller ikke så god. Næste. Den her. Jeg er bare pisse af. Næste. Så det er den her træner. Men så det tænker mange af jer. Hvorfor er den så langt op? Det er fordi, at den er fra 1995. Jeg tror ikke, man kan se det særlig godt. Man kan ikke se det. Men den er fra 1995. Og derfor er den ret mange penge værd. Den er faktisk 122 penge værd. Så den er faktisk ret god. Så er det den her. Den er heller ikke særlig god. Næste. Den er så over et lidt bedre. Ja. Næste. Det er også over et lidt bedre jo. Så ja. Stadig ikke helt op at ringe på klokken. Næste. Så det er den her. Okay, men ikke så god. Men jeg siger heller, at jeg har pisse gode kort. Jeg er ikke lige dem, der har flest kort. Noget mere. Det er så mange kort, jeg har. Næste. Men jeg føler faktisk, at jeg får ret gode kort for det der Dragon Ball kort, jeg viste i går. Det var en pakke, så det synes jeg faktisk var ret gode kort. Den her var heller ikke helt god. Næste. Så den her. Så er det vi er. Hvad? Hvad er det næste? Ja. Men så er den her. Den er heller ikke helt op. Næste. Og så tager du den væk. Så er det den her. Det er heller ikke helt op at ringe endnu. Næste. Kan du ikke sige næste? Okay. Så er det den her. Den er heller ikke helt op at ringe. Næste. Så er det bare den her. Den er okay, faktisk ret god. Men stadig ikke helt op at ringe. Så den her. 120 og 80. Den er stadig ikke helt den bedste endnu. Men ja. Så er det den her. Det bliver snart oppe i mine gode nogen, men det er stadig ikke helt. Så det er den her. Shit. Så det er den her. Snart bliver det de gode. Så det er den her. Heller ikke helt oppe i de gode nogen. Så det er den her. Ja, heller ikke helt oppe i de. Det er oppe i mine gode faktisk. Men det er ikke så. Det er jo ikke gode, men det er bare fordi det er mine gode. Så det kommer vi til den her. Det er en af mine gode faktisk. Jeg gør lige sådan her. Og så er det den her. Så er det bare. Ja. Det er, nu kommer mit bedste. Og det er mit bedste lille kort. Og nej, det er ikke et V. Det er ikke et EX. Det er bare det her. Ikke lige en af de gode. Men så kommer kæmpe kortene. Her er mit dårlige kæmpe kort. Man kan godt se den glimter på kameraet her. Næste. Og så er det min bedste. Mit bedste kæmpe kort. Eller sådan. Den anden er en EX. Men den har ikke noget der. Men jeg så har jeg ikke helt forstand på, hvad for en der er bedst. Ja, det ved vi ikke. Det var så alle Pokémon-kortene. Det var egentlig faktisk bare alt for den her video. Eller det var faktisk min bedste Pokémon-kort. Jeg har over 1000 Pokémon-kort. Det vi sgu ikke lide. Sidst jeg talte, tror jeg det 6000 lidt eller andet.
Ja. Så ja, det vil være en rigtig lang video ellers. Men det var ellers alt for den her video. Jeg håber, I synes godt om den. Og I vil like og subscribe. Adios.